Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så har jeg fornøjelsen af at byde den næste gæst velkommen her i studiet. Det er Bent Aalbæk Nielsen, forfatter til romanen om fremtidens ældrepleje. Det er jo altså så en roman, der hedder Plejecenter Fremtiden. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak. Og jeg tror ikke, jeg afslører for meget, hvis jeg siger, at du har rundet de 85 år og er still going strong i den forstand. Det er korrekt. Jeg føler mig særdeles godt tilpas i enhver henseende. Det her med at lige pludselig udgive en bog, altså at blive forfatter, det er jo sådan kommet stille og roligt. Det startede for nogle år siden. Du har været frivillig, ikke? Jo, altså jeg var det, der hedder frivillig ulønnet pensionist for Flyvevåbens Historiske Samling. Og der for en 3-4 år siden, der havde jeg afsluttet et par større projekter der i samlingen. Og det vil sige, at jeg havde noget tid til over, så det skulle bruges til noget fornuftigt. Og så havde jeg stiftet bekendtskab med det, der hedder en blog. Og det er jo sådan en hjemmeside på internettet, hvor man kan skrive om praktisk talt alt. Og da jeg altså på det tidspunkt havde passeret de 80, jamen så lå det jo nærmest til højrebenet, at det jeg skulle blogge om, det måtte være det at være ældre. Ja. Så derfor så kaldte jeg min blog for Ældrebloggen. Og den eksisterer i øvrigt endnu. Jeg bliver nødt til at spørge, det kan godt være, det er mig, der bare får nogle. Altså, hvor mange af dine jævnaldrende render rundt og blogger? Er det sådan meget udbredt hos folk blandt 80-årige? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Og det er heller ikke, fordi jeg har et hav af følgere, fordi den henvender sig jo altså til en, hvad skal vi sige, en ældre gruppe af mennesker, som måske ikke er så meget på internettet, som de yngre generationer er det. Men det er jo en bog, der i den grad spiller ind i samfundsdebatten, vi har for tiden, og specielt med et vand rundt om hjørnet. Lige om lidt skal vi tale lidt om, hvordan du ser ældreplejen nu, hvordan du kunne se den i fremtiden, og så skal vi også måske prøve at synes os frem på, hvad vil det kræve at komme frem til en god fremtidig ældrepleje. Men lige inden da er det i selskab med Scarlet Pleasure. Her er What a Life. What a Life. Jeg har stadigvæk fornøjelsen at have besøg i studiet af Bent Aalbæk Nielsen, der har lavet romanen om fremtidens ældrepleje. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er 85 år og gik i gang med at blogge for nogle år siden, og så nu er kommet med bogen Plejecenter Fremtiden. Et bud på, hvordan fremtidens ældrepleje kunne blive. Men lad os lige slå ned i, hvordan det ser ud nu, eller rettere, hvordan det så ud sådan lige for nogle år siden, da du startede med sådan for alvor at debattere emnet her. Hvordan ser det ud? Jo, men i mit arbejde med ældrebloggen, der kom jeg jo, skal vi sige, sådan tæt ind på det at være ældre, og blev klar over, at for rigtig mange, der er det altså ikke lyse udsigter med hensyn til det at blive ældre og plejekrævende. For allerede dengang, der kunne man læse, at 2/3 af landets kommuner kunne ikke skaffe de social- og sundhedsmedarbejdere, som de skulle bruge. Og der blev lavet en opgørelse, som sagde, at om en halvdels år, så vil der mangle 40.000 medarbejdere. Mm. Og det værste ved det er, at det er faktisk blevet værre end nu end dengang. Ja, du fortalte mig lige før, at det er 3/4 af landets kommuner nu. Ja, og stadigvæk, det er formanden for FOA, Mona Strib, som her for ikke ret lang tid siden, en måned tid siden, i en artikel oplyste, at det gælder stadigvæk, at der mangler om en halvdels år, vil der mangle 40.000 medarbejdere. Ja, det er svært at se, hvor de skal komme fra. Ja, det må man sige. Og det var altså også det, jeg sådan begyndte at kigge på. Hvordan løser man det problem der, som umiddelbart synes at være uløseligt? Men i stedet for bare at kaste hænderne i skødet og give op, jamen så er du altså så tænkt over det, og der er bogen Plejecenter Fremtiden. Lige om lidt skal vi slå ned i bogen og høre et par eksempler på, hvordan fremtidens ældrepleje kunne se ud. Men inden da er der god musik på vej fra Lena Marlin. Nu er klokken blevet 9:16. Her er Sitting Down Here.
Jeg har besøg i studiet af forfatter Bent Aalbæk Nielsen, der har skrevet en roman om fremtidens ældrepleje. Og jeg synes, det er rigtig spændende, fordi det er en af dem, der skulle til at sige, gør brug af ældrepleje nu, eller får brug for den snart dernede. Og nu snakker vi lidt om, hvordan ældreplejen er i Danmark nu, og det her med, der kommer til at mangle en masse varme hænder. Noget af det, som din bog Plejecenter Fremtiden har fokus på, det er det her med, at en del rutineopgaver vil kunne blive varetaget af teknik. Ja, og det kan man jo sige, at det er der allerede, eller allerede godt på vej. Ja. Det er ikke så mange år siden, at de her små robotstøvsuger, de kom frem. Og de har jo revolutioneret hjemmehjælpernes arbejde mange steder. Ja, men der var jo mange, der var forfærdet over det. Altså tænk sig at have sådan nogle robotter. Ja. Så det her med, at de varme hænder skulle blive afløst af sådan nogle computerstyrede, kolde, mekaniske stål- eller plastikhænder, det tog man jo voldsom afstand fra. Ja. Og det er sådan set en forhåbning fra min side, at min bog kan være med til at fortælle, at det her med den teknologiske verden, at den vil kunne give en masse god hjælp til os alle sammen. Og det giver jo god mening, når vi ved, der kommer til at mangle en masse varme hænder. Men hvordan har du det selv med, hvis du senere skal serviceres af en robot? Jamen, det har jeg det ganske fint med. Jeg kan da godt sige, at jeg vil da hellere have en robot til at hjælpe mig med at komme i bad, end en eller anden tilfældig, men sød og rar, venlig hjemmehjælper. Ja. Det kan jeg godt se, når du siger det. Det giver mening. Og jamen altså, jeg kan godt lide den tanke, at jeg ved hjælp af den teknologiske verden kan klare mig selv langt længere hen ad vejen. Så fordi selvom man får hjælp af en robot, så er man ikke, kan man sige, afhængig af et andet menneske på samme måde. Det er et stykke værktøj, man bruger. Præcis, ja. Ja. Vi skal lige tilbage til din roman, fordi tiden render ud for os. Uden at afsløre for meget, kan man også sige, at der er jo også rigtig meget teknik i din bog. Jeg ved, du har et lille stykke i bogen, du måske kunne læse for lige at føre sådan lidt ind i universet, ikke? Det vil jeg meget gerne. Det er en ældre dame, som i flere år har været på et lille lokalt plejehjem, og nu er blevet flyttet over på det store nye. Det har hun været meget urolig ved tanken om, hvor hun skulle, men nu siger hun så, nu har jeg så været her et halvt års tid, og jeg må sige, at det har været en opvågning til en noget anden tilværelse end den, jeg havde forestillet mig, og som jeg havde affundet mig med, at jeg skulle have. Jeg havde vel egentlig givet op, og derfor betragter jeg det på en måde, hver eneste dag, der går nu, og hver eneste ny oplevelse, som jeg får, som en slags bonus. Og der er allerede løbet slet ikke så lidt ind på bonuskontoen gennem det halve år. Men bare det, at jeg nu igen er begyndt at planlægge længere ud i fremtiden end til næste time, det betragter jeg som en fantastisk ting, som jeg ikke havde turt drømme om for et halvt år siden. Hvor er det smukt. Ben, tusind tak, fordi du kom og fortalte om det her. Jeg kan mærke, at du jo i virkeligheden har taget det her rigtig meget til dig og sagt, jamen, det er jo ikke robotter, det er jo ikke fremmede væsener, der kommer og overtager mit liv. Det er avancerede armbolde og skruetrækkere, der kan hjælpe. Hjælpemidler. Ja, lige præcis. Ja. Bogen hedder Plejecenter Fremtiden, og den fås hos de fleste boghandlere, og altså også snart muligt at læse på biblioteket. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kom og fortalte mere. Bent Aalbæk Nielsen, og held og lykke med bogen. Jo tak, og tak fordi jeg må komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.